Hvad står der? 500 fra højre. Fra højre. Jeg har ikke nok teknik til det der. Ja, igen, den er svær. Jeg tror lidt. And out. 1-5. Jeg kan ikke kontrollere det der. Nej. Nu lige tage det. Det var heller ikke gøre det hele tiden. Det er med at kunne modstille. And out. 6-1. Også derfor det er ærgerligt, at det er lige for lidt noget af det sidste. Billedmæssigt, der gør du mange af de ting. 7-1. Det er lidt for hastet. Det er den måde, altså sådan, du får givet rigtig mange bolde selv. Og så er det nok sådan det der, hvor du kommer til at skulle vælge, skal jeg dække på kortet, skal jeg dække på mig? 8-1. Ja, og så bliver du faktisk, der var du når den, når du dækker. Men så er du alligevel halvt sekund bag. 9-1. Så det er det der mellemstag, der sådan hvor de ligger og er træls til at gøre det. Så nogle gange så er det bare slået en dårlig længde for at gøre det. 10-1. Selvom det er lidt lettere sagt end du. Fra højre. Det er sådan instinktivt, at man forsøger at trykke sig. Se, noget bare. Ja. Stop lige med det. Hej. Jeg spillede mega godt første sæt. Jeg vandt godt ikke, men jeg kunne ikke kontrollere til sidst. Det var hektisk. Tag det bare. Hvem er chaufføren? Nej, jeg tror ikke, vi skal. Designated driver. Så kan jeg de sidder på forhånd, når de sidder op og spinde. Ja. Nikolaj og der er sandwich over i posen derovre. Lækkert. Så er jeg bare. Nej. Det er ked af. Det vidste jeg ikke. Det er bare med stykker også. Selvfølgelig, du kan det vin, så du kan få det til det.
Ja. Okay, så er det så. Men fedt. Ja, det er fordi, når jeg spiller i den kort, jeg står sådan her. Nå. Så jeg kan også rulle sko. Nej, det er så for at komme til at Det er faktisk ikke. Nej. Og nu er Asger. Kom så. 2-0. Simon. Nu er Asger. And out. 1-2. Ja, 2. Er Jens smut? Hvad for noget? Er Jens smut? Der var noget cykel. Ja. Hvad er det, Asger? Det er jo Mads B, der skal det. And out. Ja, 3. På Rico B. Okay. På Rico B. Der er også AGF Midtjylland. Ja. Det der. Jeg skulle også have det her, jeg spiller. Det lyder lidt som, jeg så spillet Eller klokken her, klokken halv. Slår til den, og så resten. De starter klokken 4. 5-3. Hvor er Asger? 6-3. Nu når det alligevel. 8-3. Det er mod Peter, der skal man bare. Han skal bare gøre op til det, når det er. Fordi at han når det alligevel, så man bare tænker, ja. 9-3. Sæt bold. Endnu en 5-sætter. Hvad må man sige? hvad får du sæt? 2-2. Nå. Ej, noget på penge. Ja, ja. Det er en god dag også til at score. Og men også frisk. Det er anden 5-sætter. Ej, ja. Tough. Det var det samme. Ja. Du kunne da også, du sagde ellers efter første sæt, at du ikke er god i første kamp, Nicolaj. Det var det der, du forlod. Ja. Jeg tror også, det var mere min modstander, kan man sige. Vi spillede meget sådan spil, end han Asger der. Ja. Men du, altså, når du kommer med den udtalelse efter første sæt, så må det jo indikere, at du hænger lidt med hovedet. Så er der mere godt vendt. Altså. Den, hvor jeg kom tilbage og var der 10 flere, der havde jeg nærmest skydet op. Ja. Så da jeg kom op på 8, så tænkte jeg, Måske. han lavede en savefejl, så tænkte jeg, ja. Han kan ikke lave en savefejl. Han kan ikke lave en savefejl. Han skal ud. Og jeg lavede en savefejl, da jeg kom op på 10-10, selvfølgelig. Ja. Hvordan går det egentlig med jobsøgning, Nicolaj? Jeg er vikar på Gammelgårdsskolen. Er du det? Ja, tilfældig vikar. Ja. Og der er hele ugen, så det er fint. Okay. Jeg har så ikke søgt noget arbejde den her uge. Nej. Du stiller simpelthen til, at du er sådan. Altså, ja, styr. Det går ikke, Det er bare varmt. Ja. Det må du gøre. Vil jeg sige. Hvad?
Ja. Det er det, der er irriterende. Jeg skal bare have en ny, venstre. Nå. Ej, hvorfor er den så meget mere smadret? Det er det generelt. Ja. Det er der, den kører. Slæver den fod Det er det. Ja. mere end den anden. Når man bruger en venstre, den er nu. Ja, ja. Her, den her. Ja, det er klart. Og den er sådan lidt hook. Det er jo sjovt. Så jeg har en masse e-sport fra mig. Det er den, der har den eneste. De er også gode. 2-0. Nej, sygt ikke. Overdommer. Var den ude? Den var oppe. For sjov. Kom så, Peter. Jeg tog. Han tog det ikke selv. En out. 3-2. Kom igen. Ja. Den er lige blevet snubler også. Det skal vi lære, ja. Hvad? En out. Ja, 3. Ej, ej, ej. En out. 4-3.